Vi er rykket udenfor i dag. Der er fuldt knald på solen, der er fuldt knald på farverne. Det her værk af Peter Bonde er fra vores udstilling af Peter Bonde, som lige nu er udstillet hos vores venner på Dansk Musikerforbund. Værket her, ja, gæt den til, hedder Porno og er fra 1999. Peter Bonde er en af de helt centrale skikkelser i dansk moderne samtidskunst. Og han er interessant at tage med her, fordi han repræsenterer en problemstilling, som gør sig gældende over det hele lige for tiden. Det er, at moderne samtidskunst kan være svært tilgængelig for helt almindelige mennesker. Så der er rigtig mange, når de ser det her værk, tænker de, at hvad har det med kunst at gøre? Det er jo bare en eller anden, der har smurt noget maling ud på et lærred og så taget sit finger og skrevet porno. Og det kan mange mennesker have svært ved at betragte som kunst. Men nu er Peter Bonde ikke bare en eller anden. Han fik sin debut i 1982 med De Unge Vilde, og senere blev han professor på Det Danske Kunstakademi i København. Og i dag er han repræsenteret på de store danske kunstmuseer og også på museer rundt omkring hele verden. Det her er jo ikke et klassisk skønmaleri, som vi kender det. Men man skal huske på, at Peter Bonde er fra en tid, hvor man var godt og grundigt træt af det klassiske maleri. Tilbage i 82, hvor han fik sit gennembrud, var man optaget af performancekunst og alt muligt andet end det klassiske maleri. Men det er med stor kærlighed til selve maleriet, at Peter Bonde han eksperimenterer med maleriet som form og tager det til et helt nyt sted, hvor man kan sige, at det måske passer bedre til den moderne samtid, han lever i. Peter Bonde har en pågående og ekspressiv stil. Han rækker ud, og han vil gerne have fat i vores opmærksomhed. Men Peter Bonde vil også gerne have, at vi tænker os om. Noget af det, jeg tror, han gerne vil have, at vi tænker lidt over, det er kunstens rolle i det moderne samfund. I hvert fald så er han kunstner i en konstant bevægelse, og han er en af dem, som skal